Velkommen til. Det kan aldrig blive rigtig jul, medmindre man har en hyggelig julekonkurrence. Så det har vi selvfølgelig lavet. Vi har ikke lavet én julekonkurrence, vi har lavet to. Fælles for begge julekonkurrencerne er, at dine svar bedes sendes til jul@bilvask.nu. Det var jul@bilvask.nu. Men hvad kan du vinde? Jo, i sådan en julekonkurrence skal man jo have en gave, som en bilelsker kan lide. Så det du konkurrerer om, det er et gavekort i den første konkurrence og et gavekort i den anden konkurrence. Og gavekortene er til et bilpoleringskursus hos Bilvask nu. På en valgfri dato kan du komme herned og spise smørbrød og drikke kaffe og hygge dig med de andre, som også er interesseret i at hygge sig med deres bil. Hvad er det, du skal gøre for at vinde en af disse konkurrencer? Jo, konkurrence nummer 1. Hvor mange af vores nye bilplejetasker kan vores lille Alf få smidt ind i en Skoda Superb? Det værende sig på forsædet og i lasterummet. Det er jo en guldplade Superb, så derfor er der meget lasteplads. Svaret bedes sendes den 15. i 12. kl. 23.59. jul@bilvask.nu. Hvis du deltager i den konkurrence, må du også hjertens gerne deltage i næste konkurrence. Den næste konkurrence, der trækkes der lod den 23. december. Det vil sige, dit svar skal være også senest i henne den 22. december kl. 23.59. Og det, som konkurrence nummer 2 handler om, det er, send os et billede af dig og din bil, eller af dig og din bil og din familie, eller af dig og din bil og din hund, eller af dig og din bil og et eller andet, som der afspejler hyggen ved en god dansk jul. Hvis ikke du holder jul, så kan du bare sende et hyggeligt billede af dig og din bil. Det er også i orden. Men altså, det er sådan set det, som konkurrence 2 handler om. Del et positivt og godt budskab om dig og din bil og julen. Så vælger vi en af dem. Vedkommende får et gavekort til et bilparkkursus. Jeg skal lige huske at sige, at billederne bliver naturligvis lagt op på vores hjemmeside shop.bilvask.nu/jul2012. Så hvis der er noget, du ikke ønsker, der skal komme på nettet, så skal du lade være med at sende os lige præcis den del, som du ikke vil have på nettet. Resten bliver lagt op. Der er faktisk ikke andet tilbage at sige end tusind tak for et dejligt år. Tak fordi I har været så positive i jeres feedback. Tak fordi I har brugt vores guides. Tak fordi I har været flinke til at dele jeres viden med andre. Tak for alle de fede billeder, som vi har fået ind af jer, der hygger jer med vores produkter. Det har været en sand fornøjelse at sidde og kigge på hele året. Jeg håber, vi ses i 2013. Kan I have det rigtig, rigtig godt. Vil du også nå at sige farvel, Alf? God jul. God jul. Til næste år. Og godt nytår. Hej.